Bolton. Det er godt. Ja, det er udmærket. Det er fint nok. Måske jeg ryste lidt af. Nej, hun gør det rigtig godt. Det er jo statistisk helt urealistisk, at de kommer op, og det passer perfekt. Ja, det er fint nok. Der er for mange penge i kassen her. Den her, den tror jeg ikke, jeg har brugt. Men det er også fint nok. nok. I hvert fald, jo, den har jeg brugt. Far. Everton, ja. Okay. Bolton og Everton. Ja. Den er udmærket. jo brugt for. Udmærket hold. Everton er blevet brugt 3 gange nu. Jens trak den. Det er med, når det er Jens. Peter Medal Jens. Ja, han spiller i en bane. Faktisk sammen med Michael. En af mine fars venner spiller. Det var dog utroligt. Everton. Jeg har lige stået og pakket den sammen og rystet den. Ja. Så tager jeg altså, du må prøve at tage nogen, der så ikke er to. Det med hun tager jo helt tilfældigt. Det er jo det, der er perfekt. No. Det kan vi ikke klage over. Lidt. Hvad står der? Stoke. Everton og Stoke. 2 gode midterhold. Det lugter lidt af hende. Der står David. Det er jeg helt tilfreds med. Ingen bundslasker til mig. Nej, det bliver Stoke ikke. Stoke, de kan godt komme højt op. Det bliver i top 10. Det var Arsenal. Det er Himborgs, den der. Det lugter af Himborg. Nej, den er min far. Han er totalt meget. Han er vild med Arsenal. Nej, han hader den. Jamen, det siger man jo altid. Du ved, dem man tugter elsker. Det er ligesom drengene over skolen. Ja. Dem du siger, han er altså lidt dum. Nej, du skal ikke trække mit navn. Det skal du bare gøre, Heidi. Træk godt ned, Finn. Det der, ja. Queen's Park Rangers og Arsenal. Det var lige en Himborg-cocktail af de helt store. Okay, så tager du bare en. Kom så. Ja. Kom så, Himborg. Der er så Breum. Okay, Breum. Holder han med dem? Nej, men han kan godt lide at betale penge for QPR. Han er med nogen Breum. Han er også lidt mærkelig. Han vil hellere diskutere, end at holde med fodbold. Man skal høre andet end for børn. Ja. Kom så, træk. Nå jo, nu ser han det jo ikke. Jeg ved ikke rigtig, hvad der står. Der står Arsenal. Det er Himborg, du er i farezonen. Nu tager jeg en, ja. Ikke så, ja. Det er spændende. Den har jeg brækket op. Stoke. Det er en meget god pulje, den der. Den får Peter Jansen sikkert. Der står Himborg. Du fik Arsenal. Det er min far. Må vi få en umiddelbar kommentar, chef? Jeg kommer ikke til at betale flest penge. Må kigge lige ind i kameraet og så sige, du kan godt lide at holde med Arsenal. Nå, træk videre. Himborg. Himborg. Min far, han er... Du skal filme derovre. Himborg. Det er dejligt. Det var ikke rigtig. Livet er fyldt af overraskelser. Det der igen. West Bromwich. West Bromwich. Nå jo. Jeg var alligevel ikke helt Det er sådan set fint nok. Det her. Swansea. Det bliver nogle dyre hold jo, der er blevet trukket. Ja, det gør det jo, men det med de 4 øverste og med mål og sådan noget, det går... Der står Nikolaj. Nå, Nikolaj. Du skal ud og arbejde. Skal man lige trække et hold til, ikke? Nej. Det gjorde West Bromwich og Swansea. West Bromwich, det er fint. Det er glemrende. Der skal lige lidt sort arbejde inden, Nikolaj. Der er ikke sikker på, at døgnet er langt nok til de 2 hold der. Norwich. Ja, det er det, vi kan lide. Nu skal vi bare have en masse bundhold trukket, ja. Det bliver virkelig en kvarters video med lækre detaljer. Wigan og Norwich. Det er 2 spillere. Det skal jeg ikke have. Der er jo dybest kun Wigan. Ja, Wigan, de rykker ud. Der står Jansen. Jansen, tillykke Jansen. Peter Jansen. Det er dejligt at have dig med.
Det var skønt. Det var godt, du kunne komme og lægge lidt penge i kassen. Bare det er alle penge klar. Ja, alle penge. Det har vi i kasse. Wolverhampton. Og Arsenal. Ja. De har godt nok været der mange gange, Arsenal. Ja, Det er ros. skulle gerne Det have fik ros. Ja, han har været med Arsenal, så det var ikke nok for ham. Hvad har mange hernede? Ikke nogen. Nej, så er alt. Det er det sidste. Tak for det. Ja, mange tak for det. Så skal I neje på. Og der bliver råd til en tur til udlandet for hele Premier League Partners. Umiddelbare kommentarer. Umiddelbare kommentarer. Færre lodtrætten. Færre, må man sige. Fair, men utrolig givetig. Økonomisk lukrativ Fair og lodtrækning. dejligt. Og vi er i gang, Premier League Partners.